Hey Facebook, Oscar her, og velkommen til min Ask Me-video. Jeg har fået nogle spørgsmål. Jeg ved godt, jeg har prøvet at lave en Ask Me-video rigtig længe. Nu har jeg altså tænkt mig at lave den, og det synes jeg lidt, at jeg skylder jer. Så jeg har fået en masse Hold nu kæft, hvor kan jeg ikke snakke i dag. Jeg har fået en masse spørgsmål på Facebook. Jeg skal lige finde dem først. Oh my fucking god. Her. Og dem har jeg tænkt mig at læse op nu. Eller, jeg har tænkt mig at svare på dem, så hvis den er altså gad at love det. Sådan. Mathias spørger, hvor lang tid har du lavet videoer? Jeg har lavet videoer i... Det er et godt spørgsmål, jeg tjekker lige. Jeg har lavet videoer på den her kanal siden den 2. november 2013. Jeg har haft flere kanaler end den her kanal. Jeg tror sammenlagt, at jeg har lavet videoer sådan cirka i 3-4 år eller sådan noget. Francesca spørger, hvad skulle dit show hedde, hvis du fik et helt eget tv-show? Hvis jeg fik mit helt eget tv-show, det er fandme også et godt spørgsmål. Altså, hvis jeg fik mit eget tv-show, så skulle det hedde Oscars Fantastiske, Ekstraordinære, Mega Awesome tv-show. Ja. Simon spørger, hvem inspirerer dig til at lave videoer? Min inspiration til at lave mine videoer kommer fra det engelske YouTube-miljø. Jeg er mega inspireret af nogle gutter, som hedder Jack Scab. Jeg synes, de laver nogle fantastiske videoer, som er ekstremt kreative. Der er nok mange af jer derude, som kender dem i forvejen. Hvis ikke I kender Jack Scab, så gå ind og tjek dem ud på YouTube. Bare søg Jack Scab. Det er meget nemt at finde. Claudia spørger, hvorfor er det så sjovt at blogge? Jeg synes, det er super sjovt at lave videoer, hvis det er det, du mener. Og jeg nyder det rigtig meget. Og jeg elsker det. Og det synes jeg bare er mega fedt. Julie spørger, hvem er din yndlingsrapper? Min yndlingsrapper er uden tvivl Eminem. Simon spørger, subscriber du små kanaler? Ja, jeg subscriber små kanaler, hvis du tænker på størrelsen af sådan deres subs og views og sådan noget. Jeg synes ikke rigtigt, det afhænger af. Det er sådan, hvis de laver en fed video, eller hvis de har lavet nogle fede videoer, så subscriber jeg til dem. Anna spørger, hvor gammel er du? Jeg er 18 år gammel. Kia spørger, hvad ville du gøre, hvis dit kamera gik i stykker, og du ikke havde råd til et nyt? Jeg tror, jeg ville begynde at græde rigtig meget. Altså, jeg tror, jeg vil tudbrøle, for at sige det mildt. Rasmus spørger, hvis du fik alle de penge, du ville, hvad for en kamera havde du så købt? Hvis jeg fik en masse penge til at købe kamera, så ville jeg uden tvivl købe et Red-kamera. Sådan en rigtig cinema-kamera, som man optager at spille film med og sådan noget. Det er uden tvivl mit drømmekamera. Mikkel spørger, do you even lift, bro? XD. Om jeg løfter? Jeg har faktisk en vægt. Skal vi lige se, om jeg kan løfte den? Altså, jeg er i virkelig dårlig form, men jeg kan da godt lige prøve, og så... Så! Amanda spørger, hvor kender dig og Novo Plego hinanden fra? Vi mødtes i sådan Helsingør Bycenter, og så siden det, så har vi sådan set bare kendt hinanden og lavet videoer sammen. Frida spørger, hvor køber du dit tøj? Jeg køber mit tøj i en internetbutik, der hedder Asos, hvor man kan købe tøj på nettet. Og så ellers, hvis jeg kommer forbi en eller anden butik eller sådan noget, så kan det godt være, at jeg køber noget tøj i nogle butikker. Christian spørger, er du i gang med en uddannelse? Jeg skal snart i gang med en uddannelse om et år, hvor jeg skal uddanne mig som film- og tv-fotograf i Kastrup på Københavns Tekniske Skole. Albert spørger, hvad synes du om Novo Plego? Vent, Albert. Jeg synes, I er super sjove drenge, og jeg elsker at lave video med jer. Shout out til Novo Plego. Signe spørger, hvem er din yndlingsperson at se film med? Altså, det kan du næsten godt regne ud, at det er min mor. Det er dig, Signe. Du er min yndlingsperson at se film med. Det ved du også godt. Shout out til Signe Bendiksen. Det var alle de spørgsmål, som vi kunne nå at svare på for i dag. Hvis I har lyst til endnu en Ask Me-video, hvis I har nogle flere spørgsmål eller et eller andet, så skriv dem ned i kommentarfeltet eller like den her video. Så kan det godt være, at jeg laver en Ask Me-video på et andet tidspunkt. Tusind tak, fordi I så med. Det var Oscar, og vi ses i næste video. Peace.